Pippi sagde det meget godt. Den, der er meget stærk, skal også være meget god. Og det er jo både fysisk stærk, men også i forhold til ens position. Men man kan jo godt bruge sin magt til at løse opgaven. Spille de andre gode. Min kliniske hverdag, den består i at varetage flowet og bedøvelserne for en række patienter på nogle operationsstuer. Dem, jeg arbejder med, det er jo dagkirurgiske patienter. Og der har jeg jo lidt et særligt sigte. Jeg skal nemlig sikre mig, at de her patienter, de kan komme godt hjem senere samme dag. Noget af det, jeg synes, der mangler, det er omsættelsen af forskning i klinisk praksis. Det er det, der hedder kvalitetsarbejde. At du rent faktisk sikrer, at du leverer den højeste kvalitet ud fra den forskning, der er tilgængelig. Jeg arbejder på at få skabt nogle kvalitetsmål inden for dagkirurgien, der gælder på national plan, så vi netop kan få løftet barren for dem, der ikke performer så godt. Og sådan, så vi også kan få spredt den gode viden, der ligger rundt omkring i Danmark. Man lærer simpelthen ikke nok af hinanden. Jeg bor midt inde i Rolskov, og det er et sted, hvor jeg finder ro for mig selv og sammen med min familie. Når jeg sådan skal slappe af, så skal jeg enten en tur ud i skoven, eller også så skal jeg gå og bygge et eller andet, konstruere noget. Gerne noget i træ. Når jeg ligger og skal falde i søvn om aftenen, så ligger jeg og laver byggeplaner inde i hovedet og ligger og konstruerer ting og river dem ned igen. Og der er ikke nogen kontroverser i det rum, så det giver mig mentalt velvære. Det der med to læger og skiftende vagter og karriere og små børn, det er jo et puslespil. Heldigvis så har vi et godt netværk i nabolaget. Min nabo, det er min svoger, og min anden nabo, det er min svigerfar, og det benytter vi os allerede af. Vores datter, hun blev passet ikke sjældent. Det er jo sådan, vi får tingene til at hænge sammen. Jeg startede jo min karriere med at være meget mere interesseret i blå blink. Altså, det kunne ikke blive vildt nok, og folk kunne ikke være nærdøde nok. Og så skulle jeg komme og redde situationen. Men jeg kunne godt se i den kliniske dagligdag, hvis jeg skulle gøre mest muligt nytte for flest mulige patienter, så blev jeg nødt til at gå ind og prøve at skabe nogle andre rammer for arbejdet. Og det er jo så ledelsesvejen. Jeg har taget nogle forskellige ledelseskurser under regionen, hvor man ligesom prøver at holde sin nuværende kliniske dagligdag op imod det at være leder. Fordi det er jo ikke uden omkostninger. Når du sætter dig i noget, der minder om chefstol, så sætter du dig uden for det kollegiale fællesskab i et eller andet omfang. Og det skal man afklare med sig selv. Man skal blive læge, hvis man gerne vil gøre en sundhedsmæssig forskel og også være beslutningstager. Man kan komme til at arbejde med sine hænder. Man kan komme til at arbejde med sit hoved eller begge dele. Man kan sidde og forske og nørde i ting. Man kan være sundhedsplanlægger. Man kan være underviser. Man kan have med patienter at gøre. Man kan have et arbejde, der ikke involverer patienter. Det er svært at se, at der ikke er en hylde til enhver, der bliver færdiguddannet.